er det tid til et kæmpe event her i Filippinerne. Det foregår den 16. til 17. september i år. Det finder sted i Venezia Piazza i BGC, Bonifacio Global City i Filippinerne. Og alle er selvfølgelig velkommen hernede. Det er skønt, og det er fantastiske omgivelser omkring her. Det vil I nyde. Og de er så venlige alle sammen. Totalt godt kammeratskab. Fede Vesperklub. Tilmelding. Gå ind online på Filippinernes Vesperklub og Philippines. Se mere om info omkring tilmelding. Hvor I skal for eksempel accommodation og så videre. Det finder I alle sammen der. Håber at se jer alle sammen. Hej.